Nej. S. Giv mig kameraet. S. Nej. G. G. Det er ikke af vilje. Se. Rigtigt. Den bogstav. I. Jeg må ikke sige noget nu. Hvad var det første bogstav? Du skulle G. I. Yes. Er det C? Nej, det var fuld. Nej, det er C-H-I. Er det ikke nemt? Hvor igen? Løb fra. G. G. Chip det.